så folkens, og velkommen til den her video. Jeg vil lave en slik challenge. Jeg ved godt, at jeg ikke har det bedste kamera. Lidt sådan er lige på, så sådan. Det kan jeg se sådan. Godt guffe ned i, kan I se. Og det er min bror Mike. Jeg skal høre, om man godt vil være med i min video. Vil du gerne være med i min video? Ja. Okay, gå ind i slikposen, vi skal lave en slik challenge. Ja. Vi skal lave en slik challenge en dag. Jeg ved ikke, om den her video kommer ud på YouTube. Det er mine venner, der har forstand på alt det. Jeg lige... Men hans bror ved også godt, hvordan man gør. Ja, og jeg rødder lidt, kan I se. Det er ikke mit, det der. Det er min bror, en clown fan. Så du skal ud af den slikpose. Det er min ølebøf, der er sådan nogle. Nej, jeg har ikke nogen. Se. Den første, vi ikke kender den, men det er en frø. Så. Hold mig op. Og han tager den sammen. Så ja. Bagsejlen, han skulle holde. Nej, du sidder og spiser slik, og så holder du. Og så holder jeg. Og bare sådan en gardin med, hvis man bliver træt af hinanden. Så. Jeg skal bare sidde her. Gå lige over til på kameraet, og man kan se mig, hvis jeg sidder her. Ja. Kan man se, det er mig, så kan man se, hvis du sidder her. Kan man? Jeg kommer ud. Jeg bruger ikke komme ud. Okay. Først vi starter med, det er sådan en her. Det er en smiley. Jeg har ikke lige sådan en. Det har jeg selvfølgelig. Og så ja. Så tager jeg bare sådan en. De smager egentlig meget godt. Men problemet er, de er lidt for hårde, når man ikke har børstet tænder i 2 dage. Den er sgu meget god. Så ja. Og så får vi på 30 likes, så laver man sin egen YouTube-kanal. Okay. 100 likes. Ej, 30. Ja, 30. Så. Nu starter jeg med den her. Og den er egentlig også meget god. Den smager også bare ligesom... Det er også bare frø. Ja, det hedder bare ikke så. Vi springer ud i det. Jeg kommer med naturligt her. Så har jeg ikke meget andet i min slikpose. Engelsk vingummi. Og de smager egentlig også meget godt. Jeg har ikke lige smagt den her endnu. Hvad er det, en cola? Men de smager også godt. Og jeg ved ikke, om I kender den, men man kan få den i Fakta. Ja, og hvis sagt, hvis du ser mig derude, du ved, at jeg ikke kan finde noget gode videoer. Den er egentlig også meget god. Farvel. Farvel. Ses i næste video. Ses.